Jørgen vil have omdøbt Nørrebrogade til Jørgen Brogade for at udødeliggøre sig selv. Kommunen siger nej, men måske folket er med ham. Hey, hvad siger I til at tjene en masse gratis chips? Og så få lov til at lave noget ulovligt samtidig? Ja. Kom her, unge Jørgen. Støt Jørgens kamp for udødeliggørelse. Han er ikke sporkredsen med, hvad der opkaldes i hans navn, hvad enten det er en hamster, en saftpresser eller en fiskekutter. Gå straks ind på kaldtejørgen.dk. Du får noget for det.